Ja, jeg vil gerne snakke om køn og repræsentation. Først vil jeg redegøre for de to opfattelser af repræsentation med mandatmodellen og deskriptiv repræsentation. Mandatmodellen går ud på, at den valgte har mulighed for eller har lov til at repræsentere sig ud fra den valgtes partiprogram eller partiprogram. Det skyldes, at vælgerne er kloge, og derfor kan man antager i hvert fald, at vælgerne er kloge, og derfor kan anskue det bredt ud af det politiske. Ved mandatmodellen, så vil man, når man tilhænger af mandatmodellen, vil man mene, at mænd sagtens kan repræsentere kvinder, og unge sagtens kan repræsentere gamle. Deskriptiv repræsentation, det går ud på, at de folkevalgte, de er folkevalgte, så derfor skal de også helst repræsentere et bredt udsnit af befolkningen. Det vil sige, at der skal være cirka halvdelen kvinder og halvdelen mænd. Det betyder også, at det er grund til, at man går ind for det, det er, at kvinder bedre kan repræsentere kvinder, mener man. Eksempelvis så mener Anna Phillips, der er en britisk politolog, at kvinder har nogle fælles sociale erfaringer, de drager. En måde, hvorpå man kan opnå deskriptiv repræsentation på, er ved at gøre brug af positiv eller kvoter og positiv særbehandling, så man tager folk fra marginaliserede grupper, altså kvinder eller LGBTQ plus personer, og så sørger man for dem opstillet i sit parti. Nu kan jeg analysere kvinders repræsentation på det politiske niveau. Regeringen og Folketinget Folketinget er det sådan, at 44% af medlemmerne, eller det der svarer til 79 ud af 179, er kvinder. Det er ifølge DR er det historisk højt. Så kan man sige, det er jo positivt for ligestillingen, i hvert fald hvis man er tilhænger af den deskriptive repræsentation. I regeringen, der ser det ikke helt lige så lige ud. Der er det 8 ud af 23 af ministerne, der er kvinder. Det svarer til 35%. Og hvis man gør ligesom, Rune Lykkeberg gjorde en leder for information i 2016, han kigger på den daværende regering, og så kigger vi på den nuværende regering, og kigger på sikkerhedsudvalget og de vigtige poster der. De forskellige regeringsudvalg og de vigtige poster der. I sikkerhedsudvalget og regeringsledelsen, der er det kun 1 ud af 4, der er kvinder. Det er vel at mærke vores statsminister, som står af de begge to. Så i koordinationsudvalget er det 2 ud af 7, der er kvinder. Det er Mette Frederiksen og Sofie Løhde. Og så i økonomiudvalget så 3 ud af 8. Så det er alle meget vigtige udvalg, hvor der er en lav repræsentation af kvinder. Det er ikke halvdelen i nogle af dem. Og der er også de samme kvinder, mere eller mindre. Så hvis man kigger på regionerne, så er der faktisk ligestilling. Der er 50% kvinder, 50% af medlemmerne, der er kvinder. Men går man lidt op på et højere niveau og kigger på formanden for regionsrådsformændene, så er det kun 1 ud af 5, der er kvinder. Det vil altså sige, at ligesom i Folketinget og regeringen, så de vigtige poster, der er det mænd, der besidder dem. Og det er ifølge tallet fra regioner.dk. Jamen, kommunalbestyrelserne er ekstra 30% af medlemmerne, og 20% af dem er borgmestre. Eller 20% af borgmestrene er kvinder. Så det er igen, at jo højere op du kommer i de, jo højere du kommer op, jo højere du kommer op i beslutningsledet, jo færre kvinder er der. Og det er også en af grundene til, at der er højere procent af kvinder, der ikke stiller op igen. Og en af grundene til det er, at de simpelthen ikke har tid til det med deres familie. Så det, det er problematisk. En anden, hvis man kigger på, hvis vi skal gå ind og kigge på, kvinderne i
hvorfor der er færre kvinder i især kommunalbestyrelser, så viser en rapport fra Kvinfo, det var det jo den der sagde det der med, at kvinderne ikke stillede så meget op igen. Hvis man kigger på en rapport fra Kvinfo, der er 33% af kvinderne, de siger, de har oplevet nedværdigende kommentarer og vittigheder på grund af deres køn. Når det kommer til mændene, er det kun 6%. Og kan man sige, de tydelige tegn på sexisme inden for kommunalbestyrelser fortsætter ved, at 51% af kvinder har oplevet en eller anden form for diskrimination på baggrund af deres køn. Ved mændene er det kun 15%. Og 13% af kvinder er blevet berørt seksuelt uønsket. Og hvor det er det kun 3% ved mænd. Så hele vejen igennem, så er det, hvis du er kvinde, er der meget større chance for, at du bliver udsat for sexisme inden for kommunalbestyrelser, hvilket jo så også kan gøre det, at folk har mindre lyst til at stille op. Og så hvis jeg kigger på, om det er et demokratisk problem, at kvinder ikke er bedre repræsenteret politisk. Og det kommer jo an på, hvilken en af de to repræsentationsformer du er tilhænger af. Er man tilhænger af en deskriptiv repræsentation, vil man mene, det er et demokratisk problem. Det skyldes igen, som Anne Phillips, den her britiske politolog, sagde, at kvinder de har fælles erfaringer, så at kvinder vil være kvinder vil være bedre til at repræsentere kvinder. Og derfor er det et demokratisk problem, at der ikke er så mange kvinder. Er man også tilhænger af den deskriptive repræsentationsform, vil man også mene, at det er bedst for demokratiet med flere kvinder, fordi at vælgerne kan se sig i folkevalgte, og det forøger tilliden til demokratiet. Og det er vigtigt for demokratiet, at der er stor tillid. Er man derimod tilhænger af mandatmodellen, så vil man, som nævnt, mene, at vælgerne er kloge, og derfor kan vælge en, som repræsenterer sig bedst. Så derfor er det ikke et demokratisk problem, at der er, at kvinder ikke er så godt repræsenteret. Og så er man også, eller igen tilhænger af mandatmodellen, vil man mene, at så længe vælgerne vælger ud for et oplyst valg, er det ikke noget problem. Fordi at så vil man, så mener man, at vælgerne kan vælge ligesom hvem man har lyst til at repræsentere sig, og derfor udgør det ikke en demokratisk udfordring, at der skulle være, at der ikke er lige så mange kvinder, som der er mænd. Når det er så sagt, kan det ikke, er det et demokratisk problem, at der er så stor sexisme inden for politik generelt i samfundet, da det jo så, det gør, at færre kvinder har lyst til at stille op. I hvert fald hvis man tilhænger af den deskriptive. Mange tak for det.